Jeg slår fire gode hus. Der er ikke mange, der har. Og der har vi så det der lille spil. Jamen, det er, er der noget, der sådan liver lidt op på en, vil jeg sige. Ikke? Altså. Det er fint til at fortælle. Lige omkring der, hvor jeg bestemte mig for, at jeg skulle blive pensionist, der havde jeg jo arbejdet inden for systemet i 27 år. Det savnede jeg egentlig lidt at komme ud og gøre en forskel. Som regel går vi en tur, og vi snakker om træerne, om planterne og alt muligt. Og så kommer vi hjem, og så sidder vi herhen og snakker og hygger og kigger lidt i Aarhus Stift-tiden og hvad der er, nogle billeder. Det giver mig noget i forhold til at være noget for andre. Jeg er sådan fyldt op, når jeg går herfra. På en god måde. Jeg kunne ikke blive ved med at fylde pladsen ud. Så jeg tænkte, hvad gør jeg nu? Det er jo godt nok lidt grænseoverskridende, men jeg tænkte, nu prøver jeg det her. Det, der er grænseoverskridende ved det, det er jo, at man synes, man kan godt selv tage sig af sine forældre. Men eftersom man får brug for mere og mere tid den vej, så er man ligesom nødt til at søge noget hjælp, hvis ikke man vil kvæles helt selv. Jeg synes, det er gået over alt forventning, og vi er super, super glade for Lises besøg her. Det betyder jo det, at hvis jeg ikke kan være der 3-4 dage i træk, så ved jeg, at der kommer nogen og gør tilværelsen lidt sjovere og lidt hyggeligere for mine forældre.